dag, der skal mit Team of the Season, som så er Team of the Efterår, er det jo sådan her mere, i Premier League bestemme mit FC24-hold. Så det er rent faktisk en video, hvor der kan være mulighed for en lille bitte smule debat og kommentarfeltet, som altid. Det er åbent. I skal være velkommen til at smide jeres Team of the Season, indtil videre, selvfølgelig. Jeg tænkte, nu er vi halvvejs med sæsonen. Det giver mening. Så ja, hvis I kan lide det her content, så husk selvfølgelig at like. Og så tænker jeg også, at vi gør det igen til når Team of the Year kommer, fordi det er jo snart, at man kan stemme på sit Team of the Year. Og så kan også være, at jeg laver et hold ud af det. Hvis I er nye på kanalen, så subscribe, det er fuldstændig gratis. Jeg jagter 100.000 inden for 35 år. Om det er muligt, må vi se på. Men subscribe, og lad os komme ind og kigge på holdet. Det er helt sikkert nok, skal jeg få kritik for. Så her har vi et tomt hold, og spoiler til formationen. Jeg har valgt at køre 4-4-2. Hvis I vil switch op og køre 4-3-3 eller whatever, så gør I bare det. Men på mål, der er stået den mellem to spillere. Men alligevel så var den ikke sådan ret... Den er tættere, end man går og tror. For jeg ved, jeg synes stadigvæk, han går under radaren i forhold til, hvor god han har været. Og hvis det var årets transferhold, jeg skulle lave indtil videre, så var Vicario kom på. Jeg synes lige, Alisson har været det mere komplet. Så derfor er min målmand altså Alisson. Men ja, Vicario, en god andenplads. Grænset, hvor mange her, der lige kunne lave en potentiel sniger, hvis vi skal være helt ærlige. Men tager man Vicario på sit hold, så forstår jeg det godt. Det kunne jeg sikkert også godt. Fordi Alisson, han har trods alt også, vil jeg mene, et lidt bedre forsvar foran sig. Og en af dem, det er selvfølgelig Virgil van Dijk, som jeg har som min ene centerback. Så to Liverpool-spillere, det synes jeg er helt unfair. De har virkelig, virkelig været gode, de her to. Van Dijk begynder stille og roligt at komme tilbage til det niveau. Men ligesom bare ved, at han kan ramme. Gaden har ikke gjort det nemt for ham at komme tilbage, men jeg synes, han har været fænomenal i den her sæson. Og det synes jeg også om den anden centerback, William Saliba fra Arsenal. Og hvis man skal gøre det helt rigtigt, så skal det faktisk være sådan her. Højre Saliba og venstre Van Dijk. Du kan åbenbart Ivo ham, så det prøver jeg lidt at gøre, så jeg kan få det her kort gjort endnu bedre. Jeg synes, de har været de to bedste centerbacks, og man kan så sige, der kunne godt have været et skub på Van de Feen. Jeg synes, Van de Feen var altså fantastisk for at tilføje endnu det. Indtil den her skade, som jo det så nok var en af grundene til, at han ligesom røg ud af det hold. Jeg synes, han har været fremragende indtil nu. De vil lidt videre, hvad der ellers er. Man kan sige, John Stones har også været skadet. Newcastle har ikke været lige så solid med Matipassen, så har også været god. Du kan snilt føre et shout ind for Tarkowski, har gjort det rigtig, rigtig godt. Okay, et shout er måske så meget at sige. Han er stadigvæk et stykke under de andre. Han har været decent, men jeg synes alligevel, Saliba og Van Dijk, den var ret lige til. Den brugte jeg ikke så lang tid på at tænke på. Det gjorde jeg. Okay, vi starter med venstrebacken, for den brugte jeg ikke ret lang tid på. Det var, jeg prøvede at tænke, om der var noget, jeg havde misset, men det tror jeg ikke, der er. Det er, jeg vil gerne rose ham. Han har været god, især i starten, der blev lidt overrasket over, hvor god han egentlig var. Men jeg tror også mere, det er mangel på konkurrence, der har været på venstreback i Premier League den her sæson. Så venstreback, der har jeg ikke Kai Havertz. Jeg har ikke Estupinan. Han kan stadig nå årets hold. Han har bare været skadet alt for meget. Lige kom tilbage og gjort det rigtig fint, og når man snakker om skader, så Rico Henry og Lamptey og selv Burn, han har haft lidt. Inde på venstrebacken, der har jeg Destiny Udogi fra Tottenham, som har været rigtig, rigtig god. Men når man kigger lidt mere sådan på Tottenham, hvor det kommer fra på baksene, har de faktisk været bedre på højre bakken, hvor jeg jo så snilt kunne have Pedro Porto. Og jeg er også meget, meget tæt på at tage Pedro Porto, men jeg vil alligevel sige, der er nogle ting, jeg bare ikke kan komme udenom ved ham, jeg har taget over Porto. Og så tror jeg ligesom, folk er ret sikre på, hvem det er. Og det er selvfølgelig Trent Alexander-Arnold, der bare, han er different. Altså, han er bare ufattelig speciel, og det er kun ment på en god måde. Vi kommer ikke til at se mange højre bakker som ham. Det han kan, altså med en bold, det er fuldstændig next level. Og så mangler der lidt til den defensive side en gang imellem. Men jeg synes, den her sæson, der har han også steppet op på den front. Nu var det også meget kritisk sidste år. Der var nogle kampe, vi sagde i Champions League mod Napoli, og alene en ikke der havde rigtig gad at forsvare. Men den her sæson, han har steppet op. Det belønner ham en højrebackplads på mit hold. Spændt på, hvor mange der er uenige med de bagerste fem. Fordi uenighederne, de kommer måske mere nu. Ja, de kommer ikke på venstre kanten. Det kan jeg ikke forestille mig. Det er ikke ligesom sidste år, hvor han fik en Team of the Season, Martinelli, og var fænomenal jo. Han udligner rekorden for en sæson for flest brasilianske scoringer. Hvad har han den her sæson? 2. Han har virkelig ikke gjort det ret godt. Grealish har fået konkurrence for Doku. Foden er heller ikke fastlåst, slet ikke på venstrekanten. Bitoma, det er okay til tider, men også lidt rotation derude, da de har fået europæisk fodbold. Så er der ham her, jeg kigger på. Wang Hee-chan, der er oppe at vinde. Jacob Ramsey desværre skadet, og Pedro Neto kunne også have været der, men han har også været alt for meget skadet. Garnacho måske mere en overraskelse over 12, dog ikke. Så ja, det er selvfølgelig Jungmin Son, der er på min venstrekant. Han har virkelig, virkelig steppet op i Kanes fravær. Laver mål, laver assist. Hvis man kigger på hans XG, altså forventet mål, så overperformer han ekstremt meget, forstået på den måde. Han scorer mål, man ikke rigtig burde kunne score. Så han har selvtillid, og nu er han selvfølgelig væk en lille måneds tid, da han skal til Asia Cup, så det bliver et tab for Tottenham. Og en anden spiller, der også skal væk den næste måned, og som der måske også er lidt mere debat omkring, det er højre kanten. Men jeg synes alligevel ikke, den kan debatteres
så meget igen. Du kan prøve, men du vil nok tabe den. Arsenal fans vil nok forsøge, men de vil nok tabe den diskussion. Mo Salah skulle selvfølgelig på holdet. Ja, jeg har endnu engang brugt 1,3 millioner kort for et kort, jeg har i en eller to kampe, pretty much, så det er super. Men hey, det er et fedt kort. Han har finesse. Han har 97 afslutning. Vanvittig dribling, så jeg tænker også, han kan et eller andet. Og så er der den her sæson, altså, man skal altid fjerne recency bias. Det er altid nemt, og det kommer sikkert folk sikkert også til på nogle af de andre pladser. Så hvis det havde været mere tæt med Saka for eksempel, og jeg ikke var Arsenal-fan, så kunne det være, at folk havde sagt, om du tager kun Salah over Saka, fordi Salah lige spillede den kamp, han gjorde med Newcastle, hvor han var fuld. Den vanvittig. Og Salah har ikke haft en god sæson spillemæssigt, men statsmæssigt har han været fuldstændig next level. Han er en output-maskine, han behøver ikke være vildt meget involveret, og for når han så bliver involveret, så er han som regel bare kynisk. Og det er så det, Bukayo Saka, han har manglet den her sæson. Han er ikke nok involveret, sikkert lige så meget som Salah, men han scorer ikke på de samme chancer, som Salah scorer på. Det er forskellen mellem de to, og derfor har jeg Salah på. Men det, altså igen, det vil ikke komme bag på mig, hvis jeg smækker, lad os gøre det. Declan Rice ind på den ene centrale midtbane, og folk tænker, hvad mener du, Declan Rice? Han har været lort de to sidste kampe. Og jeg bevares, han har ikke været ret god. Han har set lidt træt ud i de to sidste kampe. Men inden da var jeg så også nærmest man of the match i alle kampe. Og fuldstændig fænomenal for det her Arsenal-hold. Hvad han ikke har gjort for det her hold. Sådan defensivt har været vanvittigt. Så mangler han at give noget offensivt som en blanding af Partey og Xhaka gjorde sidste sæson. Men det er også hans første sæson, så han er trods alt stadig ung, så det kan han jo nå endnu. Men igen, hvis der er reason to bias på Declan Rice eller Arsenal anti-Arsenal bias, fordi jeg er fan, så jeg ikke må tage ham. Jeg ved ikke, hvad reglerne siger. Så skal I bare shush, fordi han har været fremragende. Derfor min vurdering også været bedre end Rodri den her sæson. Primært grundet af, at Rodri har misset 20% af kampene til karantæne, hvis ikke mere. Det har været lidt sådan en dumt rødt kort. Har både kostet dig den kamp, og så tre kampe efterfølgende, hvor holdet så også tabte alle tre kampe. Og så også nogle andre kampe, han har spillet, hvor han giver et mål mod Everton. 4-4 kampen mod Chelsea. Altså, Rodri bliver bare løbet over. Det er sket lidt for meget den her sæson. Han har set lidt mindre stabil ud. Så det er måske en, der er kontroversiel. Ej, det burde den ikke være. Nej, jeg går videre. Det burde den ikke være. Den anden midtbane, den er meget, meget i tvivl på, for jeg gad ikke have 2 6'er. Folk kommer til at kigge lidt, når man så ser, hvem jeg faktisk har, men han kan godt fungere som sådan lidt mere en 8'er. Jeg synes, den har været svær. Der har været nogle rigtig fine midtbanepræcisioner. Nogle igen ryger ud på skade, sådan en som Maddison kunne snil have. Altså Maddison havde været på, hvis det ikke var den, der havde været skadet de sidste, ja, været 2 måneder. Også bare det der med at misse en hel december. Der er mange kampe i december, så dem vil du helst ikke misse. Og en, der ikke rigtig har misset mere end måske en til karantæne og bare været stabil. Først sit hold, som ikke, ja nej, de har ikke nogen på endnu. Det er faktisk ikke engang City, og jeg har ikke nogen for City. Det er ret voldsomt, men det er også det, der er med City. Hvis man kigger på den sådan normalt, det er også det. Jo, de har Haaland og KDB som de store stjerner, men ellers så er det jo bare et hold af velfungerende spillere all over, i stedet for individualister, der skal carry et hold. Der har Alisson og Van Dijk og Salah for den sags skyld allerede et Liverpool meget. Og at sige uden Rice og Saliba, ved jeg ikke rigtig, hvor Arsenal stod, og det samme kan man sige med Tottenham i forhold til i hvert fald Son. Ham her er også lidt spændt på, hvor de står uden ham, så min anden midtbanespiller går til Douglas Luiz. Det er simpelthen imponerende, hvad han har gjort under Unai Emery. Så fuld credit der. Ikke lige plads til Tielemans, der var lidt langsomt om at komme i gang. Magalhães, der har også været lidt ind og ud. Han kan tage været god, men det har Ward-Prowse også, så den er måske lidt lige fordelt. Bruno, Caicedo, Jorginho, sjovt nok ikke tæt på. Endo har været positiv. Overraskelse. Og ellers ja, så har jeg ikke lige flere liggende i klubben, men der er selvfølgelig flere, man kan give skud ud til. Som sagt, blandt andet en Maddison. Så jeg ved egentlig ikke, hvor mange, der har Douglas Luiz på. Jeg tror også, det er det. Når jeg ser Aston Villa, så undrer jeg mig lidt tit over, sådan, hvorfor er de egentlig så gode, som de er? Og så begynder man bare nogle gange at bruge lidt tid i kampene på at vælge forskellige spillere at kigge på. Og så bruger du tid på at kigge på Douglas Luiz, og så er det som om, du forstår, hvorfor Aston Villa de er så gode, som de er. Han har ikke været fejlfri, især ikke på udebane. Der har han også en del af det her med, at de ikke ser mange mål, og de laver lidt dumme ting og bliver løbet lidt over. Men han har simpelthen bare været fænomenal, især på hjemmebane. Og så hjælper det også bare. Jeg ved godt, det er straffespark. Han har også nogle mål, der lige har hjulpet dem over. Altså, så scorer straffespark i 89. minut til at vinde, eller i hvert fald til at vinde kampen 3-2 i seneste kamp. Det siger også lidt om, hvor god du er. Hvor de havde været uden ham, det er ikke til at sige. Og op i angrebet, er det ikke til at sige. Hvor Manchester City havde været uden Erling Haaland. Jeg kunne ikke godt. Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Jeg har ikke flere coins tilbage. Nå, jeg skulle sige, jeg kunne godt være ude og købe et vildt Haaland-kort. Men jeg kan virkelig godt lide det her kort, for den er så hurtig. Så jeg tænkte, det bruger vi bare i stedet for. Men jeg har faktisk ikke rigtig flere coins tilbage. Det er lidt nederen. De har mistet ham et par kampe. De har ikke savnet ham så meget, som man måske kunne frygte. Men hvor har han stadig bare. Han har stadig været god, selvom han ikke lever op til de samme tal, han leverede sidste år, hvilket også havde været ret imponerende, hvis han kunne genskabe det. Det er ikke lige hat-trick hver anden kamp eller sådan noget. Men han har stadig været 14 mål. Plus han har købt også lidt af sidste år. Det er svært at komme uden om Erling Haaland. Og den sidste plads.
har igen været en del op at vende. Desværre kunne jeg ikke lige forsvare at putte Rasmus Højlund på. Igen så var der Wang Hee-chan, som spiller lidt over det hele op i det angreb. En spiller som Jared Bowen er gået fra højre kant til angriber West Ham og laver målene. Men ikke nødvendigvis, fordi Bowen faktisk spiller sådan ret godt, synes jeg. Men en der bare spiller godt. Han skulle lige i gang med sæsonen, der gik noget tid, før han kom i gang. Og det er selvfølgelig Ollie Watkins. Desværre, Jesus, jeg vil ønske, at jeg kunne sige det samme om dig, men det kan jeg simpelthen ikke. Og det kan United fans heller ikke, og Martial. Spurs fans vil faktisk begynde at kunne sige det om Richarlison og... Ja, jeg ved ikke, City fans, I havde nok håbet på lidt mere for alvor, det at sige, i Hollands fravær, men han har stadig lavet lidt. Sidste plads går til Ollie Watkins. Og med det, er det her altså mit efterårs tip of the season i Premier League. Er det helt galt? Er det minus ball knowledge? Smid en kommentar. Jeg ved, der er Chelsea fans, der nok vil argumentere for Cole Palmer, men der er altså også lidt recency bias ind over der. Der er jeg slet ikke ude. Det må jeg sige. Jeg er ikke ude på mig. Jeg skal til at sige, så er der andre fanklubber, så er det sådan United, men come on. Der er jo ikke noget her, der kunne være United. Lad os nu være ærlig. Jeg synes personligt, sjovt nok selv, jeg har ramt den okay, men jeg er da spændt på at se kommentarfeltet, hvad det siger. Og så er jeg faktisk bare spændt på, hvad Mo Salah kan. Det er faktisk bare det, jeg ser frem til ved den her video. Det er at prøve Salah. Men ja, nu er næste step. Spil en kamp med holdet. Se, hvor gode de forskellige er. Hvis jeg ikke vinder den her kamp, så er der 0% chance for, at Arsenal lige vinder Premier League. Så er der pres på mig. Har nogen, der sidder? Det er der i forvejen. Tjus. Der var ikke nogen, der spurgte om jeres holdning. Hvad siger vi? Vi ved jo også, han har Van Dijk, fordi alle har Van Dijk. Alisson selvfølgelig også mål. Ja. Han har bare ikke et hold, eller hvad? Se, så er det altså heller ikke nemt. Fedt hold, super. Yes, så er jeg totalt forberedt på, hvad jeg skal til at møde. Okay, jeg kan se en Rush og en Hernandez. Det jeg også kan se, det er to trøjer, der vinder lidt for meget om hinanden. Nå, Salah, ud og løb. God start, taklet og forlandet. Har ham her overhovedet guldkort? Jeg kan se Snyder, forlandet, Rush og Hernandez. Ah, Theo, ja, okay. Har vi Salah hernede? Det har vi. Kom så, Mo Salah, down the wing. Mo Salah, bum. Tilbage, kører ind, og finessen langt jer. Den tager du ikke simpelthen. Selvfølgelig gør han det. Han tror, det er Champions League-finalen om igen 2005. Van Dijk på hjørne. Det er det dummeste, jeg har set i meget lang tid. Og jeg har set Phil Jones til hjørnespark, da de mødte QPR. Så vi tager den selvfølgelig kort. Han er fuldt forvirret. Cutter tilbage. Og mister den. Alt er, som det skal være. Oj, vi bryder. Rice. Op. Holland. Vi bryder igen. Salah. Bum. Mo Salah. Det er det, du betaler for, Mo Salah, jo. Lav jubelscenen. Lav den. Er det jo... Er det det? Har han ikke sådan en vild jubelscene, hvor han laver sådan noget hum-agtigt? Jeg ved ikke, åbenbart ikke. Det er det, der er trend, kan. Det var engang ham med sigtet på, og det er bare endnu bedre. Og så er Sarda ligesom igennem, og Haaland er klar til at tæppe den ind, som han plejer. Ja, yeah. Så nemt kan det gøres, og det starter bare for trend af. Selvfølgelig så gør det det. Så må Haaland lave hans jubelscene i stedet for. Smukt. Ind her, læg af igen. Sarda med. Det bliver Haaland, og vi skyder. Tæt på. Ej, ikke quit nu. Jeg kunne spille 25. Hvis han pausede for at se, om man kunne ændre trøjer, tro mig, så havde jeg gjort det. Men det kan man ikke. Stedet sådan. Og så har vi ham på bæreste. Ollie Watkins. Bum. Se, og det er derfor, jeg kører sådan lidt FIFA 19 meta herover. Jeg lægger Watkins på kanten. Du ved, den høje. Ham med det gode hovedstød på bæreste. Og så bare hætte ind 3-0. Så nemt. Kan det gøres? Og alle de offensive, de fik shined. Trent fik vist, hvad han kan. Så tror ikke Douglas Luiz rødt bolden, men det er underordnet. Nå, det var heldigvis ret lige til. Arsenals mesterskabschancer, de lever stadig videre. Nu er de officielt ikke 0%, måske de 1%. Jeg tror faktisk, nu er der ikke nogen, der har spurgt, right? Men nu får vi den. Mesterskabschancer, Villa 5%, sorry. Det er der, jeg er. Men Liverpool. Liverpool har... Nu siger jeg bare nogle tal, og så håber jeg lidt, matematikken går op, og så regner vi efterfølgende. Liverpool har 35... Ej, det er også højt. Lad os lige prøve. 35%. Mesterskabschancer. Så det er 40. Så siger jeg, at Arsenal har 25% mest. Gør det op? Ja, jo, det synes jeg er fint nok. 25% til Arsenal. Så er vi så på 65. Og så 35 City. Så siger vi 20 Arsenal. Og så 40 City. Det synes jeg er fair nok. Vi kan også sige 4% til Villa. 1% til Tottenham. Så vi ikke glemmer dem helt. Men så, den tror jeg bare ikke på. Der mangler lidt bredde. Men med det, så er vi nået til vejs ende på den her video. Hvis I kunne lide den. Og I vil se det igen med Team of the Year. Hvor... Det går galt, fordi jeg er Premier League merchant, så jeg ved dig, ham der er Jude Bellingham, og så er det også lidt det. Men hvis det er noget, vi ser, smid et like, subscribe, hvis I er nye, ses vi igen næste gang. Hej hej.